Nå, sydkysten, når det er bedst. Kan du hurtigt lade sig gøre at fiske det vejr her? Ja, nu skal jeg i hvert fald prøve. Jeg skal over, hvor jeg plejer at være. Så jeg vil give det et skud. Jeg vil simpelthen gå over og tage 50 kast. Skulle der stå en stor basse, velkommen til. Og skulle der stå en stime af de små og sus rundt, jamen jeg kan ikke være på Ærø uden at tage det over. Og jeg ved godt, vinden er på kysten, men den får et skud. Som jeg lige fortalte, jamen, så kan jeg simpelthen ikke tage til Ærø uden at give sydkysten her et skud. Så jeg ved godt, bølgerne er latterligt høje, men jeg synes ikke, det ser mega beskidt ud i vandet. Så jeg tager hen og prøver hen i bugten, hvor jeg før har fået masser af fisk. Jeg skal lige hen og se, om der ikke står en stime eller noget. WE10'eren selvfølgelig, når det vinder vejr her. Salt Inline, den nye med pink i toppen. Det må lige være noget, der kan ses i det her vejr. Så nu vil jeg simpelthen over til pladsen. Jeg fisker ikke herhen af, fordi det er... Hold nu op. Det er voldsomt vejr. Og det er voldsomt. Du kan se skum, hvordan det simpelthen spurter op ad stranden. Alt det skum. Der kan jeg simpelthen ikke fiske inden. Men nu vil jeg simpelthen tage stien over til selve spottet. Og så håber jeg simpelthen, jeg kan fiske det over, hvor jeg skal fiske. Alternativ, det er simpelthen bare at gå tilbage til bilen igen og køre et andet sted hen. Men jeg giver det skud, og I får lov at se med. Jamen, første kast i bølgen blå. Jeg skal i hvert fald ikke ud og vade i det her vejr. Man kan simpelthen ikke vade fisk. Men vandet er faktisk rent, selvom vinden står lige på, og bølgerne står lige på. Så det er faktisk til at fiske i. Nu skal jeg så bare se, om man kan støbe noget op herude. Jeg havde ikke tungere end 22 grams, så det er en 22 grams salt inline, jeg har på i de her nye pink farver. Og jeg valgte simpelthen pink, fordi at, jeg tænkte, i det her risk og rusk, der skal vi simpelthen have noget, der kan ses. Og det gode er, at Vestin de er kommet med salt inline med sådan en pink vinterfarve. Salt Inline er jo et kongeavn at fiske med. Det der bare har været en af ulemperne er, at de fås ikke i sådan lidt kras farve. De fås faktisk kun i super neutrale. Og det er jo fedt at have nogle neutrale blink til de dage, hvor man skal fiske med neutrale blink. Så hen under sommeren, hen under de ting. Men det man savner her om vinteren, det er jo Salt Inline. Man kan fiske langsomt og så simpelthen lige få noget farve på. Og det har de lavet. Så den er jeg simpelthen lige ude at prøve af. Og hvorfor ikke prøve det her på sydkysten af Ærø, hvor bølgerne står ind, stormen står lige i hovedet på mig. Jamen, what not to like? Der er i hvert fald ikke skidt med hende, når jeg fisker. Det er jeg mega glad for. Så nu er jeg simpelthen stille og roligt begive mig henad. Det var ligesom det, der gjorde, at nu fisker jeg videre hen ad kysten. Jeg skulle bare lige være sikker på, at det ikke var en stor gang... algebaljer, jeg kom i, eller ålegræs over det hele, men det er det ikke. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger i det her vind og vejr. Det er jo fuldstændig sindssyge, nogen vil kalde det magiske forhold. Det er jo, det er jo simpelthen, prøv at se bølgerne derude, det er simpelthen super voldsomme forhold. Men bare så I ved det, jeg er ikke i vand over anklerne. Jeg står simpelthen inde i ankeldyb vand, og det er kun bølgerne, der skyller ind, og de brækker faktisk ud foran mig. Så det er egentlig kun af de sidste 7-8 meter, jeg ikke kan fiske effektivt, for det er der, bølgerne brækker, og strømmen går fuldstændig i selvsving. Men lad os nu se, om den her salt inline kan hive en fisk op af baljen sådan godt ude i det her voldsomme vejr. Jeg giver det et skud, og I kommer jo med derhenad, det er jo helt sikkert. Men jeg kan altså ikke filme og snakke helt så meget, som jeg vil, når jeg går i de forhold her, for jeg bliver simpelthen nødt til at koncentrere mig både om fiskeriet og måden, jeg går på herude.
For jeg skal simpelthen kunne et give modhug, hvis der er fisk, fordi der er lidt løs linebue en gang imellem. Og to, jeg skal simpelthen kunne holde øje med, hvor jeg går. Men I kommer med, hvis der sker noget. Forholdene er simpelthen eminente til, at der burde kunne balle en stor fisk på. Der er tilpas gang i vandet. Det er tilpas rent. Der er vind lige ind i ansigtet. Og himmel og hav står jet. Jeg håber dælme, at man kunne støve et eller andet fisk op her. Jeg synes, at januar har været super træ. Men det er jo også koldt stadigvæk her i starten af måneden. Og det er bare svært i de her kolde måneder. Men nu er jeg simpelthen i stedet for at tage alt det læ på nordsiden af kysten, har jeg simpelthen valgt nu at suge herom på bagsiden, eller sydkysten, og simpelthen prøve det her fuldstændig horrible forhold at fiske i. Men jeg synes bare, det er de sidste par gange, jeg har været herovre, har gået op på nordsiden og søgt i læ. Jamen, vandet er forklaret. Der sker ikke noget. Det er bare fuldstændig tomt for fisk. Så nu tror jeg kontrasten i dag, da jeg kom herned og så, at det ikke var umuligt beskidt at fiske i. Så nu får det altså bare turen henad. Og igen, jeg har 22 gram på. Det er desværre det tungeste, jeg har med. Kunne da godt have brugt en 6-28 gram, tror jeg. Og jeg kunne egentlig godt have brugt det i sømmet eller noget, som ligesom bedre arbejder sig ned i vandsøjlen, fordi der er jo gang i det herude, men pyt nu med det. Vi ser, om der ikke kunne komme en fisk på. Nu har jeg i hvert fald prøvet noget lidt mere utraditionelt, hvor man mange gange nok bare har blevet hjemme i sofaen og sagt, ah, skulle vi ikke bare tage en kop kaffe mere? Men nogle gange skal vi ud og prøve det anderledes, for at få noget andet. Der er ingen, der siger, at det giver noget her i dag, men så har jeg i hvert fald givet det et forsøg. Og hvis man ikke giver det et forsøg, så giver det slet ingenting. Men lad os nu se. Jeg er stadigvæk fortrøstningsfuld. Jeg er godt klar over, at der ikke er fyldt med fisk i de forhold her. Men hvis jeg bare møder en god, så er dagen jo også reddet og lidt til. Vi giver det i hvert fald skuddet. Og vi giver ikke op. Det er helt sikkert og vist. Det skal bare have et skud i bøsten og henad. Det kan ikke passe andet. Det kan højst give en nultur, ligesom at jeg tager en arm på en læside, hvor man bare har gået og tænkt hele tiden, kunne det ikke bare have været lidt mere vind, lidt mere gang i vandet. Men det har jeg taget i dag. Jeg kan ikke bede om mere gang i vandet, fordi at, der kan man ikke fiske i det. Men jeg suser videre henad, og I ser med. Jamen, det er jo mega fede forhold, det her. Man går i hver kast og drømmer om, at nu banker den store på. Eller man lige får ramt den der steam, der er derude og suser rundt og leder efter mad i det her opildede vand. Der er i hvert fald gang i det. Og igen, jeg står stadigvæk nærmest inde på land og fisker. Men det er simpelthen så fine forhold, det her. Der er simpelthen ikke noget at komme efter. Der er en lille smule skidt i vandet herhen, hvor jeg er nu. Men det er slet ikke nogen, der forstyrrer fiskeriet. Jeg kan finfiske ude på anden tangstykke, så jeg har to stykker tang og fisk henover. Så jeg kaster hen over første revle og ud på tangstykket efter første revle. Så jeg får fisket godt med vand af. To motorveje, det inderste badekar og det yderste tangbælte. Men som jeg har sagt mange gange før, januar, det er mega svært. Og jeg er ved at være nået halvvejs ind, hvor jeg ligesom siger, skal jeg have skiftet navn? Jamen det skal jeg da. Og jeg tror, jeg skal have min D360'er på. Jeg malede en sidste år for lang tid tilbage i en masse fluoriserende farver med sådan en lille smule sølv henover, som gav en perlemorseffekt. Jeg er helt sikker på, at det er den, der skal sættes på. Godt tænk mig en arv med lidt mere flade.
Og en, hvor jeg ved, når jeg laver spinstop, jamen så bliver den stående i vandet, hvor jeg egentlig afleverer den. Det tror jeg vil være det rigtige, det her rusken snusk, jeg har gang i her. Ikke at salt inline her er noget problem, men saltin er jo et avn, der i forvejen går uhyre forsigtigt. Det suser jo ikke bare ned til bunden, det farer ikke rundt til højre og venstre. Det har jo bare den der helt stille, vuggende gang. Og jeg kan ikke finde ud af, om det er det rigtige, det her vejr her. Fordi jeg vil jo egentlig gerne bare have noget jern i enden, og så sikre mig, at det kunne ryge til bunds. Men pyt nu med det. Jeg får lige 50 meter mere. Og så laver jeg det her avnskifte, som jeg snakker om. Og så sætter jeg den der fluoriserende på, jeg selv har malet i D63. Ikke at den er super tung. Den er faktisk lettere end den her, men jeg har ingen problemer med at kaste. Altså, den stang her, den kaster fint i det her modvind. Som jeg siger, jeg kaster ud på anden tangrevle med sådan en 22 gram her. Og det er der slet ikke, det er der slet ingen ben i. Men ingen fisk. Godt nok ved at træ her i januar. Det er jo heller ikke, fordi jeg har haft alt for mange ture på hånden. Men det er jo sådan, januar engang er for mig. Jeg har et par få weekender, hvor jeg kan komme ud og fiske og optage lidt video til jer. Og ellers, jamen, så står den på alle mulige andre ting. Og det er jo sådan, tingene er engang imellem. Vi kan ikke sidestille familie og andre arrangementer. Det er jo heller ikke højsæson endnu. Jeg er bare typen, der ikke kan lade være med at fiske, hver gang der lige er en chance for det. Så selvom jeg bare lige har halvanden to timer her, som en lynhurtig smuttur, inden jeg skal hjem og spise aftensmad og sammen med noget bekendtskab, jamen hvorfor så ikke lige køre herud i halvanden time? Så bruge to timer, kvarters kørsel hver vej, inden man lige skal hjem og i bad og klæde om. Jamen, det kan da ikke være mere interessant end at lige komme herud, hvis man kunne nappe en fisk. Men chancerne er mega små, så jeg er optimistisk, så lang tid jeg har krogen i vandet. Men det er nu heller ikke sådan, jeg kommer grædende hjem, hvis jeg ikke fanger fisk i dag, fordi det var et longshot at køre herud. Men longshot skal der også være en gang imellem, fordi hvis man ikke tager dem, så får man heller ikke de fisk, man normalt ikke vil få. Men vi ser. Jeg giver den lige 100 meter mere. Så skifter jeg avn, og så får I lov at se med, om der lige skulle stå en på hjemturen, som skal igennem motorvejen her. Det kunne være sjovt, hvis der lige buller en fisk på. Jeg fik skiftet til den her hjemmemalede djævel her. Jeg ved godt, enkeltkrogen er lidt stor, men jeg lod den sit på, som jeg havde på solden i forvejen. Så, så er jeg sikker på, at den ikke går op og hægter så meget i nakken på gennemløberen. Men nu fisker jeg videre med den her hjemme, og så får det lige den her halve time, som der er tilbage igen. Jeg ved godt, det var et longshot at tage ud og fiske det vejr her. Jeg ved godt, det var et longshot og håb på at tage ud og fange fisk her. Men grunden til, at jeg gjorde det, var egentlig fordi, at vi se, om det kunne lade sig gøre. Og eventuelt få støbt en god fisk op herude. Hvis man ikke prøver, jamen så får man jo slet ikke ramt nogen herude. Jeg havde egentlig i tankerne at skulle se, om jeg kunne ramme en lidt større fisk i dag. Og så ved jeg godt, at man får ikke både ramt stimen med de små fisk, og så samtidig de store, men pyt nu med det. Den her, den får simpelthen skuddet derhjemme af nu igen. Og så må vi se, hvad den kan og ikke kan. Det er i hvert fald nogle vildt fede forhold at fiske i. Man skal jo bare tage sine forholdsregler og lade være med at gå ud i sådan noget her. Det er jo, det er jo voldsomt vejr. Men det er mega fedt at gå i, hvis man kan gå på sådan en almindelig strand og fisk ud over stenbåden og tankbåden, så er der jo ikke noget farligt i at rende rundt her.
Men jeg giver den simpelthen et skud. Den kaster i hvert fald ikke så langt, den her, som min salty inline var det 22 eller 24, det kan jeg ikke huske. Men den her 18 gram D63 med lidt større bagerflade, den kaster slet ikke så langt. Men pyt nu med det. Det er ikke længden på kastene, der er vigtig. Det er jo bare at ramme, hvor der står en fisk. Så det skal nok gå. Jeg kaster rimelig langt ud i hvert fald, fordi hvis jeg kaster længere ud, så ved jeg, at jeg kommer på sand. Men jeg suser tilbage med den her hjemmemalede. Den kunne lige så godt give en fisk som den anden. Jeg er i hvert fald sikker på, at den kan ses i vandet, fordi den er jo sådan lidt giftige farverne, og jeg ved jo, de er fluorescerende, både den gule, røde og chartreuse, som jeg har malet med. Det er fuldt fluorescerende farver. Lige dysset over med lidt sølv, så det kan ikke være bedre. Men jeg er bange for, at I ikke kan høre så meget, hvad man siger i det her mega vilde vejr. Der er virkelig riv og rusk, og der sker virkelig noget ude i vandet. Det eneste, der ikke sker, det er, at jeg fanger noget. Det er godt nok været træt i lang tid for mig nu. Jeg ved ikke, hvad pokker der op og ned, men hold nu op. Det er svært. Det bliver ligesom sidste år. Der kunne jeg også se, at jeg skulle alligevel noget hen. Jeg tror, det var helt henne slut januar, start februar, før jeg faktisk fik den første fisk. Og så åbnede ballet så sandelig også. Men sidste år, der var min januar umulig. Jeg tror næsten januar var en 0 måned for mig. Jeg kan ikke huske, om jeg fik fisken det er 20. 25. januar eller noget, men vi var i hvert fald henne sidste januar måned. Der kunne lige så godt have stået 1. februar, før jeg fik min første havørred sidste år. Og det lugter lidt af det samme i år. Det er uhyre svært. Og, men det er det med de her kolde måneder og alt det her. Men pyt nu med det. Som jeg har sagt i mange af mine andre videoer, det gælder om at komme ud og nyde det. Og man kan sagtens nyde af halvanden time her. Selvom det blæser, det er voldsomme bølger, det er i den kolde side. Men prøv nu at høre her. Ens vader, de er vandtæt, de er vindtæt. Jeg går kun i vand til anklerne, så jeg går jo ikke for kolde ben. Og min vadejak, den er oppe og regn og vandtæt, så det er jo ikke fordi, der er noget galt i det. Man skal bare have en ordentlig beklædning på hænderne, og man skal have en ordentlig beklædning på hovedet. Og hovedet, der er kun én ting, der dur. Det er simpelthen en ordentlig buff, som går hele vejen fra nakken og hele vejen om i panden. Ingen steder, den skiller af, og så bliver den simpelthen så holder den varmen. Det kan jeg i hvert fald bedre lide end en traditionel hue. Men som jeg har sagt tidligere i den video her, jeg fisker videre henad. Jeg giver simpelthen ikke op, før jeg når hen til, hvor jeg ved, at det ikke giver mening at fiske mere. Jeg har 75 meter kyst endnu, som ligesom er hotspottet. Og jeg ved, jamen for pokker, det plejer at give fisk her. Men sidste år var det samme. Da jeg kom hen i februar og marts, der var ungkysten bare lige her på sydkysten, hvor jeg er nu. Der var også fin gang i den hen før jul og så videre. Men det lugter lidt af sidste år. Lige sådan en januar med lidt æbbe. Men jeg vender det rundt til det positive. Det, der simpelthen er fordelen, det er simpelthen, at jo flere nulture man får nu her i januar, start februar, eller hvor langt pokker vi skal hen, før vi får nogle fisk, jamen, jo mere glæde er der bare over at få en havørred. Fordi hvis man tog ud på kysten på hver eneste tur, fik fisk på 9 uger, 10 ture, jamen, så var der heller ikke noget ved det mere. Det, der er fedt, det er simpelthen at have haft de her nulture, haft det her tørke, haft alt det her svære fiskeri, og lige pludselig, så knækker man koden, eller kommer et sted hen, hvor forholdene lige er ideelle. Og så er det bare fedt, når det smelter på ude i den anden ende. Så I må leve med de her nulture på kanalen. Jeg kan ikke give jer fisk, når jeg ikke fanger fisk. Og jeg kører ikke ned til fiskehandleren og henter dem.
Og jeg kører ikke specielle steder hen. Jeg kører selvfølgelig steder hen, hvor jeg tror på, at jeg kan få fisk. Jeg tror også på her, at jeg kunne få fisk her i dag. Og det samme i de tidligere videoer, jeg selvfølgelig tager steder hen, jeg tror på. Men det er bare svært. Så når I nogle gange skriver til mig, at I er den første havørred til gode, og I har ikke fanget mere end 4-5 havørred, prøv nu at høre her. Der er ikke noget, der er nemt. Der er ikke noget, der er lige ude af landvejen. Erfaringen kan selvfølgelig sige en, at der er nogen spot på nogle tider over, der fisker bedre end andre. Men når det er svært, så er det altså svært for alle. Så I får nogle nulture, men prøv nu at høre her. Der er hygge på kanalen. Smæk benene op i sofaen, hent en ekstra kop kaffe, og så kan I dele med nyde den rå natur, uden I selv er i den. Øv, jeg går lige læge hjemme bag kanten. Selv med hjemmemalt blink og den nye salt inline, der var ikke noget at få på sådan en fuldstændig blæst tur i dag. Men pyt nu med det. Jeg fik brugt 1,5 time på kysten. Og kvitterer kørsel frem og tilbage fra sommerhuset. Så nu vil jeg da bare køre hjem og gå i bad. Klæde om til, jeg skal hygge mig med det bekendte. Det bliver dejligt. Og vi kan ikke få fisk i hver video, som jeg sagde tidligere. Januar er en svær måned. I kommer til at få nogle nulture, men I slipper ikke for nogle fisketure. Så hvis I bare skal på fisketure, se endelig videre med. Altså, vi kan ikke sætte fisk i hver video, og det er heller ikke det, der er realiteten. Så se endelig med. Det er fisketure. Jeg fortæller lidt frem og tilbage, hvad jeg går og ruder med. Jeg kan jo ikke rigtig lave andet, når jeg nu ikke kan vise en masse fisk. Men alt i alt, en god rusketur. 2 timer. Det kan man også sagtens tage ud og fiske, selvom man skal have alt det her tøj på. Det er simpelthen bare dejligt at komme ud og blive blæst igennem. Og tro på, at fisken, han skal nok stå derude en dag til en. Det er helt sikkert. Lige nu, der er det bare svært. Og det er sådan, det er. Men ja, selv i fluorescerende farver her, gav jeg ingenting. Nu er jeg videre, og vi ses i den næste. Kan I hygge jer? Knæk og bræk derude i stuerne.